Goddag og velkommen til elektroniktest. I dag der kigger vi nærmere på en CPU-køler for Slide igen. Og den her model her, den hedder Kotexu. Jeg håber, det udtaler rigtigt, men det er ikke en helt nemmere navn. Men den hedder også SCKTT1000. Det er lidt nemmere at udtale. Og igen, det her det er en, det er kompatibel både med Intel og AMD. Og først må jeg se, at det er også, at kølepastaet det er også med her. Denne her heatpipes, der har den Y6 mm, og den har den så 4 af. Specifikationer vi har herovre, jamen dimensionen, den hedder 130 i bredden, 160 i højden og 58 i dybden, millimeter selvfølgelig. Og vægten på den her, det er en 480 gram. Type af processor, den understøtter her, og det skriver nærmere i specifikationer, for der er rimelig mange. Blæsedimensionen, den er 120x125 mm. Og hastigheden på blæsen, den kører 400 omdrejninger i minuttet, plus minus 200. Og støjen, den ligger på 5,3 til 28 dB. Airflow, der har den 20,7 til 79 CFM. Det smider igen. Og tryk, der leverer 1,18 til 15,3 Pascal. Og lejetype, det hedder sleeve bearing, som er en olieret leje. Har mere her. Den skriver, at den har multiple airflow path through structure, det vil sige, at luften skulle gerne kunne fisse lige igennem. Den har narrow fins, altså meget smalle finner til at skulle køle med. Og ja, det er faktisk ikke så meget mere. Det er to typer sokler, som man kan sætte både til Intel og AMD. Og herom det har vi garanti uden for Japan, står der her. Og alle garanti. Og har vi her caution, altså hvad skal være man forsigtig med. Det er, vi kan prøve at åbne kassen, se hvad der er inde i. Hvis der er til at få op. Sådan der. Kassen venter vi lige med. Starter lige med selve køleren. Det er en rigtig flot køler, synes jeg. Med logo på toppen, som er en, jeg skal sige, en blank sort. Ørste aluminium. Kover og heatpipes. Det synes jeg også, det ser rigtig godt ud. Og igen her til soklen, eller hovedet til CPU'en. Ja. Og en blæser igen, som skal sidde her på siden. For at kigge, hvad der er i kassen. Så. En instruktion på. Og ligesom de plejer at være gode til, indikerer det hele med billeder i stedet for. Så man ikke så alle kan finde ud af det. Det er en, jeg synes, det er en rigtig lækker måde at indikere. Lidt hen ad IKEA-typen af brugsvisning i hvert fald, jeg vil sige. Men jeg synes, det er lækkert. Det er til at forstå. Her har vi soklerne, vi bruger til de forskellige typer CPU'er. Og igen, der er grease, altså CPU-pasta med, kølepasta hedder det.
Og der er to holder her til blæser, så man kan montere den ene blæser. Og diverse skruer, værktøj til at samle det hele med. Og et afstandsstykke her i plastik. Det var det for den her gang. Så vil jeg sige, læs nærmere på anmeldelsen. Så, og følg os på Facebook. Farvel.